Det er et helt fantastisk miljø at arbejde i, når Jens ligesom har den, fordi han rummer ufattelig meget, og han har så stor indsigt i det her stykke her. Så det har været en kæmpe oplevelse at møde ham og være i hans i kreative rum, kan man sige. Fordi han rummer så meget, det er en kæmpe inspiration. Der er noget i luften, en luft af forår. Det var en speciel opgave, jeg har ikke prøvet sådan noget før. Jeg så den DVD, som han sendte Jens August fra forestillingen på Globen i London. Og læste manuskriptet på dansk. Og havde selvfølgelig en snak med Jens om, hvad han ligesom forestillede sig. Men jeg havde også en fornemmelse af, at han havde ringet til mig på grund af min plade, min soloplade, at det ligesom var det univers og den melankoli og den det, sådan mørke og afsondrede, der måske er lidt i det. Øjeblikket forsøges, næsten ubekymret og frigående livet i møde. Jeg tog en af de sange, som jeg vidste, jeg skulle synge, og så satte jeg mig ned ved klaveret og kiggede på teksten, og så begyndte jeg at spille. Og bare sådan rent, hvad der kom. Og det tog jeg med til Jens August næste gang vi mødtes, og så spillede jeg det for ham, og så sagde han, det er helt perfekt. Det er der, vi er. Det er der, jeg skal være. Og så var der ligesom dannet en eller anden form for tone i stykket, for mit vedkommende, og så var det egentlig bare at tage det stykke for stykke, og så se, om jeg kunne finde på noget. Ja. Så du har taget meget lyden fra den plade Troen og Ingen? Over okay. I det her. Jeg ved ikke, om jeg har taget lyden fra det, men det er jo min lyd, og jeg kan ikke rigtig, lave en sambaplade. Nej. Altså det er jeg ikke i stand til, så bliver det ikke troværdigt i hvert fald. Altså den måde, jeg har gjort det på, er, at jeg sidder jo ikke og skriver noder. Det er ikke den måde, jeg komponerer på. Jeg sætter mig ned ved min computer, og så har jeg lavet grundidéen på klaveret i min stue, og jeg har med fly, og så går jeg ned under, hvor computeren står. Og så begynder jeg simpelthen bare at indspille. Så har jeg min grundidé som indspiller, og så leger jeg simpelthen de andre parts frem. Og så har der jo været den ting med, at arrangementerne skulle jo passe til den besætning, der ligesom var. Jeg skulle finde en besætning måske, der passede til arrangementerne. Og der var nogle begrænsninger for, hvor mange musikere der kunne være med. Og der var nogle skuespillere, som kunne spille nogle instrumenter. Og det dannede på en eller anden måde også et dogme for, hvordan lydbilledet skulle være. Jens August havde også et ønske om, at det skulle være organisk, det vil sige, der skulle ikke være noget, der var afspillet. At det skulle være organisk musik, det hele, og det havde jeg. Det har jeg også. Det er måske den største tråd til min plade, det er, at der er akustiske instrumenter på for det meste. Der er en bas, en kontrabas, og der er en saxofonist, der spiller nogle irske fløjter også. Og det er egentlig det, der er. Og så er der to skuespillere, der spiller akustisk guitar, og så er der en trommeslager og en cellist. Ja, det har været overraskende nemt at få versefødderne på plads, eller nogenlunde. Det synes jeg, det har. Men altså, nu har jeg jo skrevet nye tekst til et af numrene faktisk, fordi at oversættelsen ikke rigtig gav mig ikke rigtig noget. Og Jens var enig i, at den var sådan lidt ligegyldig. Og så har jeg prøvet at give et skud på det, som han har købt os. Så det er jeg faktisk ret glad for. Og bær det for en, som lykken har vendt ryggen. Der gerne gav jeg meget mere. Altså jeg spillede ungdomsteater, sådan noget rockmusical-agtigt noget og i Nyborg i nogle år, en del år, 3-4-5 år eller sådan noget. Jeg var på scenen som skuespiller og havde replikker og alle sådan ting. Men det er ikke det samme som at få stukket et manuskript i hånden, og så skulle sige en Shakespeare-replik. Sammen med 10 meget, meget, meget dygtige skuespillere, der har en kæmpestor værktøjskasse i hånden til at lave karakterer.